Ja, og så vil jeg byde velkommen til formanden for udsatterådet, Kjeld Holm. Tak for det. Jeg var tidligere her i eftermiddag, var jeg oppe i Danmarks Radio til optagelse af en radiosamtale mellem professor Svend Brinkmann og mig. Altså Svend Brinkmann, hvad der er nogen af jer, der kender fra hans uforlignelige bog, Hold fast, og i øvrigt hans polemiske talent over for alt mellem himmel og jord, og ikke mindst over for den fraseologi, som trives så fantastisk i vores dage i tidsånden. Det, som vi talte om, det var spørgsmålet om, hvordan ordene bliver slidt ned. Hvordan der er ord, som bliver sværere og sværere at bruge, fordi de bliver tømt for deres oprindelige indhold. Det skal jeg vende tilbage til om et øjeblik. I midten af 90'erne, der opstod der et ord, som ingen af os kendte på det tidspunkt, som hed sammenhængskraft. Og i dag siger alle sammenhængskraft. Alle politikere, uanset hvem de er, så snakker de om sammenhængskraft. Der skete så noget andet, nemlig at der var et ord, der gled ud af vores sprog. Og det var ordet solidaritet. Hvis I prøver på at være opmærksom på det, når I ser i fjernsyn og lytter til, så læg mærke til, at ordet solidaritet i dag ikke forekommer meget ofte i mediebilledet, hvorimod alle siger sammenhængskraft. Og hvorfor er det nu sådan? Jo, fordi sammenhængskraft, det er meget bedre at bruge sådan i et politisk sprog, fordi det fritager en for en forpligtelse. Det er sådan noget, der er der på forhånd. Så bliver sammenhængskraften ødelagt en gang imellem, specielt hvis der kommer mange flygtninge, eller vi har for mange udsatte. I det hele taget, altså, så går det galt. Men i dagligdagen, der er vi jo alle sammen enige om, at der er en mægtig sammenhængskraft i det danske samfund. Rent bortset fra det er noget sludder, men det er sådan noget ganske andet. Det kunne jeg underholde meget længere om. Men ordet solidaritet blev gledet ud. Og hvorfor gled ordet solidaritet? Jo, fordi det har ikke den der energi over sig, at det hviler i sig selv. Ordet solidaritet, det kræver en menneskelig indsats. Og ved godt, hvad solidaritet, det solidariske samfund, hvad det oprindeligt betyder. Det betyder en gensidighed. At man bidrager til samfundet, og man bidrager til dem, der ikke har noget. Altså den, der ikke har børn, betaler alligevel skat for, at de, der har børn, kan sende deres børn i skole osv. Eller de, der ikke er syge, bidrager alligevel med deres skat til, at mennesker, der er syge, kan blive indlagt på sygehuset. Alle sådanne ting var indbefattet i begrebet solidaritet. Men samtidig var det jo et udtryk for en gensidighed. Fordi solidaritet, det betyder, at jeg giver noget til dig, og så giver du i påkommende tilfælde noget til mig. Men det er jo ikke altid det, der er tilfældet. For der er jo mennesker, som bliver hjulpet, som kun i mindre grad er i stand til at give noget igen. Og det kan for eksempel være den udsatte. Det kan være den hjemløse. Det kan være flygtningen. Det kan være den senil demente på et plejehjem. Alle de mennesker, som ikke er i stand til at udvise den solidaritet, at de kan give det igen, som de fik. Og derfor bliver man nødt til at tænke mere bredt om de her ting. Om solidaritet. At solidaritet er et bredere begreb. Og så laver jeg et lille spring. Og vi taler også meget om ret og pligt i det danske samfund i dag. Det blev jo for alvor introduceret af den tidligere statsminister og nuværende rådgiver for den ukrainske regering. Det kan jeg gå tilbage for enhver. Der er jo introduceret udtrykket noget for noget. Og det blev jo sådan et mantra, man hørte i en uendelighed. Og det underlige var, så mange mennesker, der faktisk overtog denne sproglige størrelse. Noget for noget. Det vil sige, jeg vil gerne give dig noget, men jeg skal have noget igen. Og sådan, kun på den måde kan man bygge et samfund, efter Anders Fogh Rasmussens mening. Og det betyder, at der skred nogle sociale grundholdninger i det danske samfund netop i de år. Og så vil jeg sige, vi talte også i den kontekst, i den sammenhæng om ret og pligt. Og det er helt tydeligt, og det er det også i dag i den politiske virkelighed. Der er noget, der hedder ret. Og hvis du... Men der er noget, der kommer først, og det er pligten. Hvis du gør din pligt, så kan du også stille nogle krav. Så har du også nogle rettigheder. Og der har jeg altid opteret for, at det er lige stik modsat. Først når et menneske får at vide, at det har en ret til at være her. At det er lige så god som alle andre.
at det er både med en juridisk og en menneskelig ret. Først da kan man for alvor stille krav til det om, at det skal leve op til nogle pligtforhold. Og det er faktisk en meget afgørende distinktion. Og det er i hvert fald en, som er vejledende, når man skal arbejde med socialt udsatte, med hjemløse, med videre. Så er det nødvendigt, at man siger, forudsætningsvis, så har du en ret til at være. Du har en ret til at blive taget alvorligt som et medmenneske. Du har ret til at få den optimale behandling i et samfund, og så fremdeles. Og når vi er nået så langt, så kan vi også begynde at tale om der er nogle pligtforhold, som du naturligvis også skal leve op til. Det vil sige, at det er et spørgsmål også om sprog, og det er et spørgsmål om den måde, hvorpå vi taler om de her ting. Og så er der en ting mere, som er afgørende i den forbindelse, og som jeg tror er et helt afgørende begreb, når det handler om medborgerskab. Vi ved alle sammen, at hvad der sker for et menneske, som ikke agtes af andre mennesker, at på et tidspunkt, så kommer det menneske til at lide af selvforagt. Og så er ruten nedad for alvor, har den for alvor taget fart. Altså hvis andre ikke anerkender dig, så ender det med, at du heller ikke kan anerkende dig selv. At du kun har selvforagten i forhold til dig selv. Og derfor tror jeg, at det første skridt, når det handler om medborgerskab, det er, at vi siger, at vi har alle sammen ret til at være her. Der er nogen, som har sværere ved at udfylde en rolle, som samfundet har dikteret. Der er nogen, der har sværere ved at fungere i et fællesskab, i sociale sammenhænge. Men du har ret til at være her, og du har ret til, at der er andre mennesker, der tager vare om dig, sådan at du selv på et tidspunkt måske får overskud og kræfter til at tage vare på dig selv og det fællesskab, du indgår i. Du behøver ikke at foragte dig selv. Selvom du er alkoholiker, selvom du har en psykiatrisk diagnose osv., osv., du behøver ikke at foragte dig selv, fordi du er et medmenneske, og som sådan skal du agtes af alle vi andre. Det er vigtigt, at man får sådan nogle holdningsmæssige ting ind, når vi taler om medborgerskab. For vi kan lave en hel masse praktiske foranstaltninger, og vi kan lave en hel masse tiltag på det og det område. Men afgørende er, at de holdningsmæssige præmisser er til stede. Jeg vil godt give et lille eksempel på, hvordan man kan se et udtryk for, at en agtelse kan medføre noget godt i de meget små. Jeg var med til indvielsen af de der shelters nede ved havnen, som primært er for grønlænderne, lige umiddelbart før jul. Og flere af dem, man gik rundt og talte med, de talte om, at det var jo et problem, fordi det kunne jo blive brændt af. Og det var jo ikke sikkert, at det kunne vedligeholdes. Og nu kigger jeg hver evige eneste gang, jeg går eller kører forbi, og siger, de står her endnu. Der er gået et halvt år. Det vil sige, der er altså nogle mennesker, som har taget den opgave på, at de også tager vare om den der beskedne ramme, der er en del af deres liv. Og det er sådan set et eksempel på den historie, jeg her gerne vil fortælle, at agter man et menneske, så kan det også agte sig selv, og på et tidspunkt, så får det også overskud til at agte andre mennesker. Med de holdninger tror jeg, at vi kan komme meget langt, og så kan vi gå i gang med en hel række praktiske initiativer. Men der skal være en grundholdning. Vi skal vide, at det vi gør, det gør vi af de her grunde, som jeg har nævnt for. Og at det ikke bare bliver sådan, skal vi kalde det, hjørner af det hele af det praktiske liv. Men at vi har en ganske bestemt grundholdning. En ganske bestemt grundholdning om et humanistisk samfund, hvor der er plads til os alle sammen, som er inkluderende og som ikke er ekskluderende. For det er der, kære venner. Det har der aldrig nogensinde været mere behov for end netop i vores tid. Så god kamp.